Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Det er meget populært at bevare sit tøj, og det kan man gøre på rigtig mange måder. Jeg har for eksempel en yndlingssweater, denne her, som jeg har strikket for lang tid siden. Og den er altså ved at være lidt tyndslidt. Og en god måde at forlænge sit tøjs levetid på, det er ved at bruge ruskenslapper. Så jeg vil vise jer, hvordan man både moderigtigt og klimavenligt kan forny sit tøj med ruskenslapper. Det er både smart og praktisk. De lapper, vi har, det er imiteret ruskind, det vil sige, at det er ikke rigtig skind. Og så er de lavet med en let fixering på bagsiden, det vil sige, at der er lim på, så de kan stryges på. Og det gør, at det er meget nemmere at sy dem på, så de kommer til at sidde pænt og glat. Man skal tage sweateren på, når man markerer, hvor det er, at ens lapper skal sidde. Fordi en lap skal ikke bare sidde midt på ærmet, så kommer det til at dreje for langt om. Så jeg har haft trøjen på, og så markeret med en nål, hvor min lap den skal sidde. Jeg har markeret midten af der, hvor lappen skal sidde. Her har jeg placeret med nålen, og så sætter jeg min lap lige henover. Jeg har placeret nålen, så det er midten af lappen. Jeg tager nålen ud og lægger lappen her henover. Så for at stryge den fast, så skal jeg lige bruge et tyndt stykke stof her. Det er bare sådan et tyndt stykke bomuld, jeg har at lægge henover. Og så skal jeg stryge i cirka, skal lige have dampen af, i cirka 20-30 sekunder her. Selve strygevejledningen står her på bagsiden på dansk på lappen, når man køber den. Og man skal selvfølgelig stille graderne efter, hvad det er, ens tøj kan tåle, men minimum 2 prikker. Hvis det er et kraftigt materiale, kan man også vende vrangen ud på tøjet og så stryge fra bagsiden. Men nu sidder lappen altså super godt fast. Og så har jeg muligheden for nu at kan komme ind og sy den på. Jeg synes, det giver en fin effekt, hvis man syr med en effekttråd, så jeg ligesom får en smart effekt ud af det her med en ekstra stærk sytråd. Det er de her lidt kraftige sytråde, som giver et lidt mere fyldigt billede, når jeg syr. Jeg er den dovne skrædder, så jeg har trådet min nål med en længde, der svarer til cirka 3 gange omkredsen på lappen her, så jeg ikke skal have nogen sammenføjninger, når jeg syr rundt. Og så har jeg lige lavet en lille lykke hernede i bunden til min opstart. Og så skal jeg ind og have hånden ind i ærmet. Så sætter jeg nålen ind for bagsiden, og man rammer lige op her i hullet. Og jeg trækker til. Og så kører jeg lige baglæns. Og så tager jeg tråden ind igennem det øje, jeg har i bunden af min sytråd. Den var her ind igennem. Sådan her. Og så kører jeg simpelthen 2 huller frem. Og så 1 tilbage. Så det er sådan en form for bagsting, jeg syr med. Sådan her. Og man finder hurtigt rytmen, og så er det ganske enkelt at sidde med. Og nu jeg skal overhovedet ikke koncentrere mig om lappen flytter sig, eller trøjen giver sig, fordi at den er strøget fast, så er det placeret, hvor det skal være. Og vi skal bare koncentrere os om at lave nogle sting i de huller, der er forud prikket her. Så hele vejen rundt om lappen syes der her. Så kommer den til at sidde godt fast.